Jeg elsker bøger. Altså, jeg læser i virkeligheden ret meget som besat. Når jeg har bare et ledigt øjeblik i løbet af dagen, så læser jeg. Jeg har aldrig set en Netflix-serie. Jeg får set alt for få film. Men til gengæld så får jeg læst en hel masse bøger, og det gør mig simpelthen så godt. Jeg begyndte at læse litteratur på universitetet, og nu er jeg jo simpelthen så mega heldig, at jeg har indgået det her fantastiske samarbejde med Saxo, hvor vi skal læse en masse bøger sammen, vi skal tale en masse om bøger. Jeg kommer til at dele mine læseoplevelser herinde, og så kommer jeg sikkert også en gang imellem til at snakke med nogle forfattere og meget, meget mere. Jeg glæder mig til at dele det alt sammen med jer.